Hej, jeg hedder Andrea, og jeg er lærer på sanglinjen. På sanglinjen der arbejder vi med vores stemmer og vores kroppe, og øver os i at synge på alle mulige forskellige måder. Så vi laver en masse øvelser, der træner den her sangerkrop og arbejder med de muskler, man bruger, når man synger. Så synger vi sammen, og vi synger sange for hinanden i gruppen. Øver os på at performe og give feedback til hinanden. Nogle gange så laver vi sådan nogle koriske ting, hvor vi laver stemmer på hinanden. Vi synger alle mulige forskellige genre og stilarter og finder forskellige udtryksmuligheder i vores stemmer. Udfordrer os selv og hinanden og snakker om tekster og skriver måske nogle tekster og nogle melodier. Så vi har det bare mega fedt.